Her er de 3 forskellige stoffer, som vand skal prøve at gennemtrænge. Først skal vi se, om vand det gennemtrængende brugestof, men som man kan se her på billedet, så lykkes det ikke. Derefter prøvede vi at hælde vandet igennem det orange stof, men som I kan se, kunne det heller ikke komme igennem der. Bagefter prøvede vi så at hælde vandet igennem den grønne stof, og som I kan se her, er det lykkedes helt fint. Efter vi har prøvet at hælde vand igennem de forskellige stoffer, så prøvede vi simpelthen at varme vandet op, og så se om dampen kunne slippe igennem den anden vej. Og vi har ikke nogen billeder af det, kunne vi simpelthen ikke få fat i. Og ellers så hvad var det? Første der virkede det grønne stof, og ved det orange der virkede det ikke, og ved det brune igen der virkede det også.